How? Oh my god. Nå nej, en intro. Nu er det ikke mig, der er eksperten, men vinder den ikke på hovedet? Eller nej, sådan der. Et og to. Fuck, hvor er det her underligt. Nå. Hej Jonas, som er forklædt som hest. Hey. Hvad det går sygt med makro. Nå. Ej, lad være med at fjolle nu. Vi skal videre til hvad fanden er det for noget FPS drop det der? Fuck, hvor ulækkert. Hvad er det du laver? Bruger du makro lige nu, eller? Nej. Det kan man ikke med makro. Sådan der. Godt nok, fint nok. Det vi skal lave i dag, det er at vi skal bygge nogle statuer, og hold kæft hvor er det laggy. Men ja. Hvad er det hedder, ja. Vi skal bygge hinanden i lidt forstenet format. Så ja. Vi cutter lige, og så kan vi bruge en af de introer, som vi har til at cutte med. Så skal vi bare ses lige om Meløjtsa. Så er vi tilbage, og vi speeder op lige om lidt. Men hvad når det hedder, vi vil bare lige hurtigt sige, inden vi starter op, det er, at den ting der, den må vi jo nok fjerne efterhånden, hvis den kommer i vejen. Så, men yeah. Skal vi så bare begynde? Okay, jeg tror nok, du skal begynde at tage din, hvad fuck nu det hedder, din Voice changer. Ja, voice changer, ja. Sådan der. Ja, vi spiller bare op nu, så gives, ja. Kører vi en intro på, inden vi spiller op? Det kan vi da jo godt gøre, ikke? Baby. Det gør vi. Så, kør.
down. Fuck fedt. Nå. Så er vi tilbage, og vi kan se, at ja. Det her var, hvad det blev til. Jeg lavede det sådan lidt mere seriøst end ham, men det er stadigvæk pisse useriøst. Kan du godt stoppe nu? Jeg tror sgu den her video her, den er blevet lidt tosset. Så skal vi ikke bare stoppe her? Hallo? Skal vi ikke bare stoppe her? Jo. Du har ikke nogen slutreplik, vel? Nej, jeg fandt en dør herinde. Jeg fandt faktisk flere døre. Alright, velkommen til Permissions Dudes. What the hell?